Okay, hej, og velkommen til den der video. I undrer måske, hvorfor jeg har de her på. Det er fordi, ja. Stop! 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 Hvis jeg lige tager den her op. Hvis jeg tager den ned. Yay! Okay, jeg ser dum ud med dem, ikke? Smid lige i kommentarer. Ej, what the jeg hader, når den skal sidde. What the den er langt ned. Ej, den er lidt for lang. Her. Tænker bare, at vi kommer afsted, kommer afsted, kommer afsted. Kan du, hvad det, jeg snakker med, vi skal blive her. Nå. Lige her. Far? Altså, gå lige, jeg har det lidt. Ikke noget. Jeg skal blive der. Lige der. Gå bare lige lidt og snakke med sin far. Jeg kameramand, jeg hedder Malte. Kom an. Okay, fint. Jeg kan se det. Du startede så tidligt, og du har så meget udbetaling. Ja. Altså, det er altså meget fint, altså. Jeg tænker ikke, det gør nogen forskel, at de her på. Jeg har ikke meget grimt med. Smid lige kommentarer. Har jeg ikke sagt sådan noget? Nej. Men det er fint nok. Fordi, altså det er jo fint nok. Skriv lige i kommentarerne, om han er grim eller ikke. Med dem og på. Okay, skriv en kommentar. Så han ikke grim nu, men han laver det der øjne. Skriv i kommentarerne også. Hvor skal vi have hele tiden til at kommentar? Men som sagt. Skriv om jeg skal have en cola eller ikke i aften. Ja, skriv lige i kommentaren. Det gør jeg ikke. Det mener jeg ikke. Det gør jeg altså ikke. Like hvis I skriver ja, han skal have en cola, og så bare ikke skrive, hvis I ikke synes, at han ikke skal Drikke en cola. Ja, drikke en cola i aften. Det bliver spændende. Ja, det bliver spændende. Så vil vi skrive i kommentarerne. Hvad fanden var det, de viskede? Og det så husk at subscribe. Ja, for lidt siden, ikke? Husk at kigge i hans kanal ud, ja! Kanal ud. Altså, ja, husk det. Hvis I ikke gør det, så bliver jeg dælme sur. Og hvis I heller ikke, jeg bliver ikke sådan sur. Nej, subscriber. Ja, sig, jeg skal drikke en cola lige nu. Skriv en kommentar. Nej, jeg skal ikke drikke en cola lige. Ej, det var lige værd.
Ask, vent. Det er dårligt. Oj. Skriv. Jeg tror, hvorfor bruger min skærm? Prøv lige at filme derovre. Hvor er min skærm henne? Jeg tror, den er blevet stjålet. Skriv i kommentaren, når jeg skal, om jeg skal... Om den er blevet stjålet, eller min far taget. Ja. Og skriv en kommentar, om jeg skal smadre den. Nej, det skal du overhovedet ikke. Så betaler du en ny til mig, okay? Du betaler en ny til mig, hvis du smadrer den. Okay? Bare så lige ved, jeg... Altså, du har stort hoved. What the Der har du stadig. Jeg tror lige, den her. Hvad laver du? Eller ingenting. Prøv at tage trøjen af, prøv at tage trøjen Nej, af. det gider jeg ikke. Det er jeg klar. Prøv det, vi er ikke ude at bade eller noget. Ja, hvor er min skærm henne? Skriv i kommentaren, om den er blevet stjålet. Eller om min far er taget. Ja, det har vi sagt længe, gange. Vi siger det bare for, at I kan huske det. Ja, for I skal skrive en kommentar. I skal ikke skrive en kommentar. Jeg vil bare sige, at hvis vi skriver en kommentar... Skriv en kommentar, når hans lys er fedt, eller ikke. Altså det der gamelys. Og sæt den på alle farver. På alle farver, Ask. Husk at tjekke Asks kanal ud, ja! Hvad? Er det den der? Nej, det er på den, det samme, Så? den er. Hvad for en lys er sejst? Den der? Eller den der? Den der kommer lige nu. Er den her? Ja, nej. Skriv Ja, en det er kommentar, den. om den her er fedest. Eller regnbue. Og det kan jeg ikke. Og skriv og subscribe, hvis I ikke allerede har gjort det. Hvis Ja, den ja, er farven jeg gør bedst. det. Og like, hvis I synes, den der farve er bedst. Ja. Og, Den der farve er bedst. Bare like. Den er ikke bedst, den her farve. Og I skal, Ej, den er kedelig, den farve. I skal Så skal like vi og ikke subscribe. Nej, ikke subscribe. Og I skal like og subscribe, hvis det er den der. Og I skal like og subscribe, hvis det er den der. Og I skal like og subscribe, hvis det er den der. I skal like og subscribe, hvis det er den der. Og husk at trykke på klokken. Ja, husk at trykke på klokken. Jeg bliver sur, hvis I også trykker. Okay, nej, det gør jeg ikke. Nej, det vil jeg ikke. Kun subscribe og like. Og tryk på den klokken. Ja. Og Hvis følg, den der og følg, er bedst. og følg hans Fortnite-kode. Fortnite god. Altså sådan, jeg støtter mig Fortnite. Og bare så I ved, kameramanden har også Fortnite til mig. Jeg har også Fortnite. Jeg er en creator-kode, der er Malte 2017. Og min hedder... Jeg har bare skrevet et eller andet. Altså, jeg vil skrive bare det. Her. Ja, og den slutter om 10. Nej, 10. Nej, den slutter om 2 minutter. Ja, 2 minutter. 2 minutter. Hej, hvad? Må jeg se igen? Nej, må jeg se? Jeg kan ikke nå at se. 8 minutter. Stop den. Okay.